Hej og velkommen tilbage til en film i dag, hvor jeg lige vil vise lidt om, hvor langt egentlig er noget med min Endura Hardbody med den her Jeep kaross her. Og som I så på sidste video, der har jeg egentlig, der samlede jeg den og viste lidt om, hvordan der er ikke nogen samlingsgang, hvis der er noget værd, så hvordan man lige får samlet alt det her. Og det virker til, at jeg rammer rigtigt, det holder fint. Så det, jeg har brugt tid på, det er selvfølgelig at få noget herunder, der kan køre med den. Og det, som jeg har brugt lidt tid på, jeg har bare lige lavet sådan en mock-up af den lige nu, det er selvfølgelig, at man er nødt til at slive lidt i den her, for at få den til at passe i en eller anden ting. Man kan lige ane det her, inden at der er hul igennem. Når der lige kommer et par mænd i, så tænker jeg egentlig, at, at det bliver svært at se. Men her sådan, tænker jeg egentlig, lige nu der står den bare som mock-up, jeg har ikke rigtig fundet ud af, hvordan jeg fester den helt endnu, og jeg tror, jeg er nået frem til, det er jo godt ked af, men jeg tror faktisk, jeg laver sådan en lille vingemøtrik herom, jeg bruger til at skrue bagenden på, det tror jeg simpelthen er den bedste måde at holde den nede på. Så er det egentlig bare fronten her, jeg skal finde ud af, hvordan jeg bedst får den sat fast. Om det bliver velcro eller magnet, og det er jeg ikke helt fundet ud af nu. Jeg har nogle magneter på nu, men jeg ved ikke helt, om jeg synes, det holder godt nok. Men sådan ser den ud, og sådan står den egentlig, som jeg tænker, at den er. Jeg har sat et par Axial Ripshaw dæk på, det var dem dæk, jeg havde i den størrelse, som jeg tænkte passet, og det ser ud til, at de passer godt nok, når jeg sådan laver fuld styrudslag og har kørt dem helt op, jamen, så kan de lige nøjagtigt være der, og lige nøjagtigt herom foran os, kan de lige nøjagtigt være der. Og det samme gælder her bag til. Der er det plads, der lige nøjagtigt skal være. Jeg tror måske, jeg gør det, at den står en lille smule højt, når den står, synes jeg, selvom jeg kan. Der er ret langt fædring bag til, og den falder noget ned. Så tror jeg måske, at jeg får noget at køre det, finder jeg ud af, om den lige skal en lille smule længere ned. Men det er jo lidt om body, men det er egentlig ikke det, jeg vil bruge lidt tid på i dag. I dag vil jeg egentlig måske mere fortælle om, hvad det egentlig er, jeg har brugt som et som chassis her til at tage udgangspunkt i. Og som de fleste nok kan se nu, så er det en TRX4, jeg tager udgangspunkt i. Jeg var så heldig at få fingre i sådan en TRX4 Bronco, den med 313 mm akselafstand, og Bronco, den, jeg kan ikke huske, om den hedder 79, eller hvad den er. Ja, så den var heldig at få fat i. Og der har jeg sådan gjort flere ting, for at få det til at passe, blandt andet. Som man kan se, så er jeg stadigvæk vejerne i her til at kan åbne og lukke differne bag i. Og det er egentlig, der er jo lige ved at gå plads til bodyen, så er lidt tvivl om, at jeg får plads til, men det tror jeg faktisk, jeg gør. Så jeg genmonterer lige serveren hernede, og gearserveren sidder på nu, så jeg egentlig kan styre differne i det, den skal være en hardbody og måske lidt mere skala. Så tænker jeg egentlig, at jeg gerne vil have, at jeg kan styre differne på den her, og jeg kan styre gearne på den også. Og så noget af det første, jeg gjorde for egentlig at få plads til bodyen, det var at skære de her sider til, så de passer lige nøjagtigt til, at bodyen den lige kan gå nedover. Derudover så, den der Bronco kommer med batteriholder her fortil, og med skærm foran og bagpå, og det synes jeg er lidt svært at få plads til. Jeg kunne måske nok godt have fået skærmene foran til at passe, men nu havde jeg et par Samex federtårn til at lægge, så dem startede egentlig med lige at tage udgangspunkt i at sætte dem i stedet for. Det ser ud til faktisk at fungere ret godt. Så alle skærmene og batteriholderen her har jeg fjernet, stort set alle elektronik. Ja. Lidt afhængig af meget plads jeg får, så skal jeg have mit batteri til at være her foran. Så umiddelbart så tror jeg måske, at jeg kommer en outrunner i, fordi min outrunner der har nogle relativt små ESC'er til at være i. En Fusion kunne også være oplagt i den her. Men en Fusion, den står lige nu i den anden Bronco, jeg har, min 2021'er. Og jeg har lidt mit outrunner sæt til at ligge, så det tror jeg måske, det er det, der kommer i her. Så det er simpelthen for at finde ud af, hvad kommer der så? Der er nok en anden måde lavet her foran til, for at få plads til et batteri, og det gør nok også, at foran den sætter sig lidt bedre. Jeg har taget det oprindelige
bombevagn der foran, som dem jeg der kender tracks, så er der sådan en, der går ned i plastik og går endnu længere ned. Og det egentlig gør, at jeg synes, at bomberen blev placeret alt for langt nede under selve karossen. For den slutter faktisk, så det passer her sammen med de her rails. Så det er faktisk, jeg har prøvet lidt forskellige. Men det havde frem til, jeg havde faktisk sådan en her fra en SX-10 3'er til at ligge. Og den ser faktisk ud til at passe rigtig fint. Så har jeg godt nok de her, som er brugt til, at man egentlig sætter sin body fast med. Og umiddelbart så tror jeg, at jeg bruger dem som toghinges. I første omgang, så er det simpelthen lige for at beskytte lidt den her body, når jeg skal ud og køre. Det er godt, det er ikke sikkert, at det her det bliver det endelige. Det er også lige for at se, hvordan er højden i forhold til chassisvægelsen og bodyen, der går ned. Og umiddelbart så kan jeg ikke bruge dem, der kommer fra Traxxas, for de går simpelthen for langt ned. Og jeg har prøvet nogle TX, en SX-10 Tour. Den kan jeg ikke rigtig få til at passe ordentligt. Og jamen, træerne her synes jeg egentlig stikker for langt. Jeg vil egentlig gerne have en, der sidder helt herinde. Men den er ikke få til at passe lige nu. Så den, der sidder på, så hvis jeg kan finde en SX-10 3 bound, bomber mount, som egentlig er lidt ligesom SX-10 2'eren, sådan hvor den stopper her, så er det nok det, jeg ender med at putte på til at holde en body her. Som jeg lige kan nævne i den her, jamen, så kan jeg se, der er faktisk allerede noget brass på. Og der er brass herinde, og der er sådan en anden pumpkin head på her fra YR Racing. Så den er allerede optimeret lidt nu, i forhold til at prøve at sænke tyngdepunktet så meget som muligt. I første omgang så er jeg lige kommet sådan en 32 kilo Savox save i her til, at jeg tænker, at det burde være fint til at styre den. Ja, og som I kan se, så har jeg faktisk kunne bibeholde de fulde styreudslag på den, så den egentlig kan dreje rigtig fint. Ja, og drivlinjen kører bare rigtig godt. Der hvor den største udfordring var, som jeg kan se på nogle af de andre, der byggede dem her, det er jo selvfølgelig de originale. Nu er det skærmen, der sad her, hvor støddæmperen sad i, og nogle gange så jeg havde også et sæt tårne herom til at sætte mine støddæmper på. Og der kan jeg se, at der er mange, der skærer rigtig meget i bag på karossen, simpelthen for at få plads til de her støddæmpertårne. Men der var jeg så heldig fra tidligere, faktisk den der, jeg bruger nu som en kompbil, jamen der var der sådan et par carbon tårn her på, som næsten ingenting fylder og ligger dernede, og sådan rent tilfældigt. Og jeg vil egentlig gerne tage æren for, det er faktisk noget, jeg har bygget efter, men det er det ikke. Se om jeg kan vise det herinde på videoen. Så passer det helt perfekt derop til. Jeg stod dem, der passer lige op bagved bagsædet derinde, og de har den helt rigtige højde. Så på den måde så er jeg faktisk fri for at skal skære herom i bagagen på bilen. Jeg vil egentlig gerne sige, at det var nøje beregnet, at det går passe sammen. Det er ren og skær held, at de passer. Jeg vidste, jeg havde dem til at ligge, så jeg tænkte, det kommer nok til at passe. Nok den bedst mulige måde at få til at passe til det her, og det var det faktisk heldigvis. Det gode ved dem også selvfølgelig samtidig, det er, at de ligger støddæmperne ned, så jeg faktisk har en rigtig fin vandring på min drivlinje i den her bil, og dækkene kan lige nøjagtigt være indenunder bodyen stadigvæk. Det er godt nok kommet lidt på bekostning af, at den er lidt høj, synes jeg. Og jeg kan ikke komme større dæk på, så rubber de. Så det er lidt det, jeg ligesom, når jeg er i gang for at sætte det rigtigt sammen, skal lige prøve at... Det er sådan, man skal prøve sig frem til at se ud, hvad der fungerer. Men lige nu, der fungerer det fint med de her Ripshaw-dæk fra Axial af, og de sort fælge, jeg synes egentlig, det går rigtig fint til. Som I kan se, så sidder der en servo her om bagpå. Det er den servo vinds, jeg også bruger til andre ting og laver noget. Og det er simpelthen fordi, at som I kan se, jeg har ikke rigtig... Jeg vil gerne have noget batteri her, måske noget motor her, men så begynder det at blive lidt snævert, hvis det er, at jeg også har en servovinds til at sidde her. Jeg har faktisk ikke testet, muligvis kan den være herinde, men selve bodyen går faktisk op sådan her, så jeg tror også, jeg vil få nogle clearance issues med den, hvis jeg satte min servovinds her om foran. Så den er sat her bagpå. Som man sådan kan se, så sidder den faktisk, når vi gør sådan her.
Det her, det er de to afstiver, der faktisk. Jeg sidder normalt bare en her bag til på en Traxxas. Jeg havde en ekstra til at ligge. Så de sidder skruet i en af hver. Den her, den er skruet fast til den her. Og den er bare kilet fast. Den sidder faktisk rigtig godt fast, og den er egentlig bare for at sørge for, at serven her. Og så satte jeg lige bodyen på her igen, for at man lige kan se herinde, at den kan lige nøjagtigt være. Den passer lige under her. Og der er sådan nogle små indenteringer her i plastik fra bodyen, som gør, at den faktisk ikke rigtig kan rykke sig frem og tilbage. Så på den måde, så passer det faktisk rigtig fint sammen. Og så har jeg godt nok været så heldig, at der en, der hjælpte mig med at få noget styren, man eventuelt har været lavet en sådan styren ting, der går op her, og måske kan hæfte med noget velcro heroppe på, og så ned på den anden side. Og det kunne også godt være en rigtig god løsning. Men jeg tror simpelthen for at få, for den holder rigtig godt på den her servo her. Så jeg overvejer faktisk lige at sætte en, der er en hul her igen, simpelthen skrue en lang en op her, og så sætte her med en vingmøtrik. Man lige kan skrue bodyen fast, så den er holdt ned her bag til, så render den ingen steder her. Så er det egentlig bare her om i fronten, jeg skal finde ud af, hvordan jeg sætter den fast. Og hvis man kan se her, så er der lavet sådan nogle her på den her, og de er faktisk lavet, så de passer lige nøjagtigt i samme bredde som på det her. De står bare lidt højt, dem her lige nu, i forhold til at se, hvis jeg sætter et par magneter på her, og magneter op på bodyen, jamen så blev bodyen simpelthen hævet for meget. Så jeg tror, nu er lige den her magnet egentlig bare på, lige for, det er lige mock-up, når den er bare sat på med dobbeltklæbende tape, så jeg kan hurtigt hive det af. Det er bare lige for at se, og få tingene til at passe. Jeg tror ikke, det her, det bliver den løsning, selvom den har en rigtig bredde, men jeg kan simpelthen ikke komme langt nok ned, så det bliver nok lidt noget andet, jeg gør. Det kan også godt være, at jeg gør noget hernede i forhold til at sætte den fast. Jeg kan se nogle andre, de har gjort der. Der sidder det fast hernede. Som man kunne se på nogle af de billeder, jeg også lige har lagt op på Facebook, så synes jeg egentlig, at jeg har stansen der, hvor jeg gerne vil have den. Jeg har chassis her, som jeg har en forventning om at køre, som jeg rigtig gerne vil have den til at køre. Jeg synes, jeg har fået det gjort sådan, at jeg både kan lege med differne, og jeg kan skifte gear, og jeg har et spil på. Så på den måde, så tænker jeg egentlig, at den er landet rigtig fint, som jeg gerne vil gøre det lige nu. Så det, der bliver projektet fremadrettet lige nu, det er at finde ud af, hvordan hæfter den bedst herom. Hvis jeg bruger det med den der møtrik her bag til, det tror jeg, det bliver. Det er et lille bitte hul, der bliver der, og man kan sagtens finde en eller anden ting, for der skal også noget, man lægger om bag i, så man ikke kan se det. Så tænker jeg egentlig bare, at jeg skruer den fast sådan der. Finde ud af en måde at sætte den fast på heroppe. Så sidder bodyen egentlig, som den skal. Fundet en kører og en shotgun driver derovre. Og så skal jeg egentlig bare sætte motor, ESC og modtager i. Og så er den egentlig fuldstændig klar til at køre. Jeg løber lidt tør for kanaler. Lige nu der har jeg kun en 4-kanals modtager. Så til at starte med, så bliver det nok servo, motor, gear og spil, jeg kommer til at styre. Men med tiden, så skal jeg finde ud af, hvordan jeg kan fatte en med nogle flere kanaler, så jeg i hvert fald op og ligge på de her. Jeg vil gerne have 7 kanaler til den, fordi så har jeg 1 og 2 til at styre og køre med. Jeg har 2 til differen, det giver 4. Gear, det giver 5. Spillet, det giver 6. Og 7'eren til at styre lyset med, til at slukke lyset. Så det bliver også et projekt. Så jeg tænker, at en 7-kanal, det vil være ideelt til den her. Så kan jeg styre alle de ting, jeg gerne vil styre. Ja, det var sådan lige en kort update omkring Enduro Hardbodyen her, og hvor langt jeg er nået med den, og hvordan den lige står og ser ud lige nu. Egentlig rigtig fint tilfreds med den, at det her, det er sådan, det blev egentlig det udseende, den får. Så er det alt det her nedenunder, man skal til at passe. Så jeg vil sige tak for den her gang, og som altid, så glæder jeg mig egentlig til at komme ud og køre, og komme ud og møde jer derude i skovene og på vores baner, og komme til at køre lidt, og jeg er spændt på at komme til at køre med den her. Jeg har jo en frygt om, at den bliver temmelig tung i toppen, og bliver rigtig svær at navigere rundt med, også med de her små dæk. Men
Men det er også en del af udfordringen, og lige så sjovt, som jeg synes, det er at køre med komp og køre med en trailcrawler og med vores trailbiler, jamen så er jeg sikker på, at det bliver så sjovt at køre med noget som det her, som begynder at være sådan noget skala noget. Men jeg vil sige, det er så det for den her gang, og vi ses jo derude.